Jamen, jeg er ikke sådan, jeg er ikke sådan hardcore gamer. Jeg er ligesom alle andre. Altså, jeg elskede at spille, da jeg var lille. Og havde en Amiga og brugte nok relativt meget tid foran den. Jeg kunne nok have brugt det mere fornuftigt på alle mulige andre ting. Men altså min rolle her, det har mere været kommet fra, at jeg har haft en virksomhed, der arbejder med, altså med online campaign management, som handler meget om at måle og analysere effekten af ens kampagne. Af kampagner, man kører online. Hvor mange der klikker, og hvad det koster, og hvem der køber hvad osv. Man kan sige, at det hele den her analytics-kompetence er taget med ind i virksomheden mere end at jeg har brugt så også mange timer i World of Warcraft. Så spilverden er ligesom, altså industrien er ligesom alle mulige andre industrier, super kompetitiv. Og ligesom så mange andre industrier i øjeblikket også under helt ekstrem forandring. Så det er interessant sted at være lige nu, fordi at der er en kæmpe transition fra, hvad hedder det, fra konsoller i gamle dage, eller fra, hvad hedder det, CD-ROM med skiver i foner, til at det hele bliver distribueret online, og til at der er helt nyt segment i markedet med de her små spiludviklere, som har lige pludselig fået adgang til production tools og til markedet osv. Men det, der så er interessant for sådan en som mig at komme ind med det her med at sige, okay, et budskab om at kigge på jeres data og være mere metodisk med hensyn til, hvordan I løbende optimerer jeres spil og kreativitet plus, hvad skal vi sige, videnskab eller analytics, det kan altså skabe bedre spil og mere profitable spil osv. Det er selvfølgelig interessant, at man kan gå ind og gøre en forskel.